Ja, hej. Det her er en video, som jeg lige vil vise jer her. Hvis der er nogen, der ikke taler dansk, så snakker jeg måske også lidt engelsk. Hi, I'm Louise. You'll be download Minecraft hacks. Man kan godt give en lille like eller subscribe. Subscribe and like this video. Ja, we are from Denmark. Nu se her, så har vi nogle hacks, noget hack her. Så har vi noget her, eller heroppe. Så nu går vi herop. Okay, så tager vi den der. Så trykker vi download. Så tager vi den øverste her. Skip ad. Så trykker vi heroppe, download. Det kan godt komme frem, og der kommer sådan en masse reklamer frem. Så står der så noget her. Så kigger vi bare til, ruller vi det helt ned til bunden. Og så er vi op igen, og sådan det er nu bare helt op igen. Så trykker vi der. Så er der så nogle her, så trykker I på den anden øverste der. Lige den der nu. Ja, 2 sekunder, vi laver lige en video. Ja, så hvis vi nu ikke bruger Google eller noget, så hvis vi bruger Google, så er det hernede. Og hvis I ikke bruger Google, så kommer der sådan en op, hvor der står, at vi åbner Wolfram i 3,0,6 zip. Så skal I åbne den. Og så går I herind. Så går I procent data procent. Og så søger I. Så vil der komme en mappe frem. Og det dufter popcorn lige nu. I bare lader den køre, det er bare fordi jeg gider ikke til at vente helt vildt. Jeg går bare ind her på. Så går I ind på den der hedder versions. Så er det ligesom noget her, jeg har allerede nogen her. Det der ved jeg slet ikke, hvordan jeg har fået ind. Men det er mega sejt. Så åbner man den her mappe. Kommer man en, der hedder Wolfram frem. Så holder man den inde og flytter den ind herinde. Og så slipper man herinde. Så kommer der den op, der hedder Wolfram. Og så skal I åbne jeres Minecraft. Den her må I gerne lukke ned. Det program.
husk at like og subscribe til den her video. Så går I herind på Edit Profile. Gå ind på Wolfram. Den her, og så Save Profile. Så kommer det en, der hedder Play Minecraft Wolfram. Gå i gang. Må jeg undskyld. Ja, men det var fordi min far ringede, vi skal bare have lidt popcorn. Så I undskyld, der må de kommer til at råbe lidt. Og vi skal høre nogen tale i baggrunden. Er det min lillebror, der snakker med min far? Ja, vi er... Min far tror, at det er dumme film. Jamen, det er da ingenting. Så kommer den her frem. Og det var bare lige det, jeg vil vise her. Så vi ses. Hej hej.